splitter vi så op? Og det har vi egentlig ikke rigtig gode svar på. Det yderste ende kan man tage stemmeretten for lande, der ikke overholder de fælles regler. Det er jo meget drastisk og vidtgående træk, og det kræver enstemmighed blandt de øvrige lande. Og det er svært i øvrigt også at få. Og derfor diskuterer vi rigtig meget i øjeblikket i EU. Kan man forestille sig, at man indfører nogle andre former for sanktioner, hvis man er medlem af familien, men ikke lever op til de husregler, som der er i familien? Altså økonomiske sanktioner i forhold til skære på den strukturstøtte, vi stadigvæk giver til Ungarn og Polen, eller at man får frataget noget af sine stemmerettigheder, osv. osv. Det diskuterer man. Det er en svær diskussion. Og det vigtigste, hvis du spørger mig, er at holde fast i den udveksling af unge, af arbejdskraft, af tanker, af handel, som gør, at de europæiske lande hele tiden bearbejder hinanden. For man skal ikke glemme, at der er en stor opposition i Polen og i Ungarn, og bygge på, der er en ny generation, der ønsker samme frihedsrettigheder, som alle andre vokser på. Og som vi holder fast i, vi har jo søsterpartier i de her lande, som virkelig kæmper for at få en stemme. Det meget store problem med Orbán er jo, at han er i gang med at tage skiver af demokratiet, ikke bruger den ret, som om der i øvrigt er her på scenen nu, Rasmus Paludan. Fordi han lukker universiteter, der siger ham imod, der forsker i noget, han ikke synes er rigtigt. Han har været ude efter domstolen og prøver at få ændret det til hans fordel. Der må man så bare sige, at der er det faktisk virket, fordi der er han har været nødt til at ændre tilbage igen den lovgivning om, hvordan man tilrettelægger tredeling af magten i en lovgivende, en udøvende og en dømmende magt. Fordi det gik simpelthen ikke, at der blev anlagt sag ved EU-domstolen, og det har han jo ikke fået igennem. Fordi når man først begynder at tage skiver af det, så kan en opposition jo ikke komme til orde længere, og så har man faktisk ikke. Altså demokrati betyder jo også, at mindretallet og forskellige partier kan komme til orde og kan svare på spørgsmålene. Så der skal en lidt skrappere kurs til, hvis det stod til os, men de økonomiske sanktioner er nok den bedste vej at gå. Jeg gider for at sige skrappere kurs og ikke strammere kurs. Ja. Her kommer et spørgsmål fra Mohammed Ismail. Han siger, kender mange, der blev fyret i f.eks. Bilka, fordi Bilka ville ansætte folk fra Østeuropa, fordi folk fra Østeuropa får mindre i timen. Det er jo direkte social dumping. Ja, hvis man får mindre i timen for det samme arbejde udført på den samme arbejdsplads, så er det også i strid med EU's regler. Fordi det har vi heldigvis et udstationeringsdirektiv, der sikrer. Vi vil gerne forbedre de regler endnu mere, så det gælder alle steder, for det må man ikke. Vi vil ikke have social dumping. Det skal bekæmpes. Men det betyder ikke, at så skal vi lukke Danmark for de mennesker, der kommer hertil og arbejder. For dem har vi helt afsindigt meget brug for. Fagbevægelsen har faktisk lige i går udgivet en omfattende rapport om, hvor stor en gevinst for det danske arbejdsmarked, som det er, at vi kan tiltrække de mennesker, vi har behov for. Jeg har været på en stålvirksomhed i dag, som har en del ansat, fordi de ikke kan finde en eneste, der kan lave det her med stål. Der er simpelthen ikke flere ledige hænder i Danmark til det, og ellers ville de jo flytte til et andet land og drive virksomhed, eller bare lukke, hvis ikke de kunne få de ansatte. Så det har vi brug for. De bidrager enormt meget til vores velfærd, har bidraget med milliarder af kroner over årene. Altså virkelig, virkelig mange milliarder. Selvfølgelig skal den der form for social dumping bekæmpes. Ja. Og hvis man betaler forskellige løn til forskellige medarbejdere, men der udfører det samme, så er det jo ikke efter de danske regler. Og derfor har vi også brug for stærke kræfter på arbejdsmarkedet. Altså arbejdsmarkedets parter, som jo er dem, der regulerer de her forhold i Danmark, hvor vi siger, at det vil vi ikke lovgive om. Det vil parterne heller ikke have, altså arbejdsgiver og arbejdstager. Men det er klart, så er de også virkelig nødt til at være opsøgende i forhold til at få bekæmpet det her. Og vi fra politisk hold er nødt til at bakke op og bekæmpe social dumping. Der har den her regering været lidt fodslæbende. Det var, vi skal bekæmpe. Det er dumpe lønnen eller snyde med reglerne. Vi så den her helt forfærdelige svinske sag i Padborg. Det var med nogle filippinere, der simpelthen blev nærmest handlet hertil og,
og fuldstændig underbetalt. Og det er jo helt i strid med alt. Det er ulovligt, og det skal selvfølgelig bekæmpes. Ja, så enig. Ja. Nå, debatten raser ja. Videre heroppe. Det gør den. De står og skændes. Ja. Og det er sikkert en sag mod sig, der vil tage om skattelettelse. Det er da jo vist. Ja. Det vil sige, at læner sig op af den ordning, man har i Tyskland, hvor man har sat et årstal for, hvor lang tid man skal være på arbejdsmarkedet. Og vi har sat det. Det er det, vi siger. Det betyder, at hvis man kommer ud tidligt, jamen, så kan man også trække sig tilbage tidligere end den normale pensionsalder, vi normalt snakker om. Og det, der er interessant i hele diskussionen her, det er jo, at både regeringen og nu også Radikale og Dansk Folkeparti og Socialdemokratiet, intentionen er jo god nok. Altså, at vi ønsker at behandle borgere, der er nedslidte på en værdig måde. Der er usikkerhed omkring Socialdemokratiets økonomi, hvordan hænger det overhovedet sammen. Nu får vi pludselig at vide, at antallet af danskere, der kan komme trække tilbage, hvis det var regeringens bud. Og det, som samtidig det er jo egentlig at se, hvordan får vi et arbejdsliv, der er, hvor arbejdspladser ude på vores arbejdsplads, og hvordan får vi et meget mere fleksibelt arbejdsmarked. Vi har foreslået 30 timers arbejdsuge, og jeg tror, der er rigtig... Jeg tror, folk bliver forvirret over alle de tal. Ja, det er her princippet, at alle folk, uanset om de er pædagoger, eller lærere, eller brolæggere, og uanset om de har fysiske eller psykiske problemer, kan ikke, skal ikke gennem en besværlig arbejdsprøve, man kan gå til en uvildig lægeinstans og få tjekket deres helbred, og hvis ikke de kan arbejde, fordi de er nedslidte, ja, så har de ret til at gå 6 år tidligere på pension. Det er det princip, at hver eneste dansker har den ret. Ja, og hvis ikke de kan arbejde mere end 2 dage om ugen, altså ja. Faktisk rimelig lidt, altså hvis man kan arbejde mindre end det, jamen så har man ret til en seniorpension 6 år før pensionsalderen. Så det er, og det var også det, der skulle ske, det er værdigt og ordentligt, og det gælder alle. Det er sådan set det vigtige her. Ja. Nå, skal vi lige høre, hvad der sker? Ham har jeg ikke hørt meget til. Her kommer et spørgsmål. Og der kommer spørgsmål. Godt. Ja, godt fra Katrine Strandby Rasmussen. Når der er så meget snak om folkepension og nu seniorpension, hvor er førtidspensionen så henne? Den er nærmest umulig at få tildelt. Hvordan kan kriteriet for seniorpension være, at hvis man kan arbejde op til 15 timer om ugen? Men med førtidspension skal man være helt derude, at man knap nok kan stå. Hvordan hænger det hele sammen? Ja, det arbejder vi også med, fordi førtidspensionen skal også ses efter i sømmene, ligesom i øvrigt flexjob og ressourceforløb skal. Det er vi i fuld gang med. Det vigtigste var, at vi nu har fået på plads, at alle, der er nedslidte 6 år før pension, når man ikke kan arbejde 2 dage om ugen, de får så ret til det. Men det er rigtigt. Det må ikke være sådan, når vi har også kigget efter enkelte gange, der er stadig et stort arbejde i gang, må ikke være sådan, at man skal kastes rundt for at komme på førtidspension. Der har vi jo også haft nogle sager, hvor det var sådan, at man nærmest skulle have trukket sengen med på arbejde, eller man skulle tage en taxa ind og så være i jobtræning i en time for at tage en taxa hjem igen. Altså, det giver ingen mening, så vi skal have et førtidspensionssystem, der også fungerer og ikke er helt så svært som i dag. Og helt så afhængigt af, hvilken kommune det er, man bor i. Det er også noget af den fornemmelse, man har. Præcis. At hvis man er i en kommune, risikerer man en behandling, og er man i en anden kommune, risikerer man en anden behandling. Så skal kigges på det. Men når der bliver lavet noget, der hedder en særlig seniorpension, så er det simpelthen, fordi vi vurderer jo, at når folk kommer op i årene, og når de kommer over 60 år, så vil der trods alt andet lige være flere, der vil have det her behov. Og derfor skal der også være en særlig mulighed for dem. Men det henter selvfølgelig ikke, at der skal være sådan en ordentlig førtidspension. Nej, og det er jo også derfor, vi siger med den her seniorpension, det må ikke være afhængig af geografi, det må ikke være afhængig af økonomi. Det skal være uvilligt. Og det samme er vi nok nødt til at arbejde for, også for førtidspension. Men det grundlæggende her er jo for alle de her. Det er vigtigt, at det er et princip, der gælder for alle. Fordi det kan ske for os alle sammen, og der kan komme
nedbrud fysisk eller psykisk, og vi kan desværre ikke vide, hvornår i livet det sker. Så det princip, som er vores allermest grundlæggende princip i velfærden, nemlig at har man behov, så skal man have hjælp, uanset hvornår man er, uanset hvem man er, uanset hvad det er for et arbejde, man har, eller hvilken uddannelse man har taget. Det synes jeg, vi skal holde fast i. Det er nok noget af det allermest grundlæggende. Ligesom at alle kan komme på hospitalet og få hjælp, hvis det er det, og vi har fri og lige adgang til uddannelse, så er det her altså også helt afgørende. Og det er jo så i hvert fald en af de løsninger, vi har fundet med seniorpensionen nu. Men det er hørt, også førtidspensionen må ikke være et desværre ind imellem kommunalt cirkus, hvor man skal cykle rundt i systemet, før man får hjælp. Vi lytter lige lidt efter her. Det kommer til at gælde alle. Vi vil jo gerne nedlægge jobcentrene. Vi kan se, at syge og nedslidte, de bliver slæbt igennem det kommunale system, og at almindelige danskere, som midlertidigt står uden arbejde, de bliver til offentlige klienter fra dag 1. Derfor siger vi, lad os nu lære af de erfaringer. Lad os se på, hvordan vi i højere grad kan lade lægefaglig vurdering afgøre, om folk, uanset om man er 60 eller man er 30, er for syg eller for nedslidt til at arbejde, og så holde de kommunale sagsbehandlere ud af det. Det vil frigøre 9.000 medarbejdere i jobcentrene, som kan frigøre... Det lyder fristende. Gik man lige frem bare at nedlægge... det er lidt ligesom at sige, at vi lukker bare lige... Hvorfor så ikke bare lukke? Stig Kvæno er blevet syg under den første debat. Nå ja, fordi han var der med der. Nå, hold da op. Og hun var også helt nervøs, da kunne jeg se, da de startede. Hun er simpelthen blevet kaldt ind på meget kort varsel. Og så kunne hun jo ikke nå at komme ham fra Vestjylland, der udfordrer der. Så det ikke enten eller. Så det ikke, at du enten folkepensionist eller på kontant... Nå, der er en Jane her, der synes, at... der ikke er så vild med, tror jeg, hvad vi siger. Vi skal have stoppet menneskevandring og løndumping, men i princippet er jeg sådan set enig, ja. Vi skal have stoppet løndumping. Det gør vi altså ikke ved at melde os ud, hverken af EU eller af verden. Det gør vi ved at samarbejde om det, fordi vores virksomhed og vores medarbejdere, de laver hele tiden handler over grænsen. Så det bedste, vi kan gøre, det er faktisk at regulere sammen i Europa. Det er sådan, man får kontrol med ordentlige forhold på arbejdsmarkedet. Og i øvrigt er det også sådan, man får kontrol med, hvor mennesker bevæger sig hen. Og ja, især den del, der handler om mennesker, der bare gerne vil have en bedre tilværelse, altså illegal migration. Man kan ikke få asyl i Danmark, hvis man ikke er flygtning og har ret til beskyttelse. Det kan man ikke, men der er selvfølgelig mange, der gerne vil ind i Europa. Og det får vi også kun styrket og støttet ved at lave fælles regler, og så i øvrigt ved at hjælpe dem bedre der, hvor de er. Det er vist det. Ja. Skal vi lige høre statsministeren? Fordi der er ikke overskud dansk økonomi. Vi er stadig på folkepension. Og det er jo der, Socialdemokratiet kører det største valgbluff ever. Fordi man skaber et billede af på den ene side økonomisk ansvarlighed ved at sige, at det koster på 3 milliarder. Og på den anden side, så skaber man et billede af, at alle, der sidder og ser den her udsendelse, de tænker, det er mig, han taler om. Altså, Nicolaj Wammen har lige forklaret mig, at det er i hvert fald ikke mig. Og det kommer ikke til at passe sammen. Det er også derfor, at Pernille Skipper siger, ophæve velfærdssamtalen. Det er derfor, fagbevægelsen siger, brug flere penge. Altså, jeg er enig med Lykke så langt. At vi skal... Han har bare brugt pengene på alt det forkerte. Men hvis vi i fremtiden ikke, du og jeg, tager det ansvar, og når vi nu lever meget, meget længere og skal bruge penge, fordi det, der sker i fremtiden, det er, at der bliver mange flere ældre. Vi kommer til at blive ældre, og selvom vi forhåbentlig langt i et liv får masser mere at lave, så får vi også brug for hjælp på et tidspunkt. Og det skal vi have råd til. Og så kommer der faktisk flere børn. Ja. Så det er i de to ender, det er jo godt, der kommer flere børn, men det betyder altså, at inde i midten er der en lang, lang periode, hvor det er os, der skal drive og lægge kronerne i skattekassen. Det er en meget solidarisk tanke, at folk som os, der kommer til at leve meget længere, giver noget af den overskudstid, kan vi sige, til den næste generation, så der også skal blive investeret i dem. Ja. Det er en vigtig generationskontrakt. Men det er lige så vigtigt, at de folk, der ikke kan få mulighed for
at lade være. Og det er jo det, vi prøver at sikre med den her aftale. Men det er også derfor, at velfærdsaftalen, som vi jo godt kan blive lidt bekymret for, er så afgørende. For det er den, der siger, at det skal altså pengene skal passe i den her periode. At det ikke er alle dem mellem 10 og 25 i dag, der kommer, altså, at de skylder, at vi låner pengene af dem på forhånd. Ikke? Fordi det er vi næsten ved at gøre, at trække pengene ud af alle deres konti og sige, dem må I hente ind. Ja. Når I bliver voksne og kommer på arbejdsmarkedet, og vi øver ting, og så tager dem fra jeres uddannelse på vejen, det går jo ikke. Det går ikke. Så kan de ikke gøre det. Så det skal hænge sammen derimellem. Derfor er velfærdsaftalen helt afgørende, for det er også den, der sikrer, at vi så kan tage os af dem, der faktisk har behovet. Ikke? Alle de nedslidte. Ja. Ja. Vi skal have noget kaffe til Martin. Ja, det skal han har, jeg. Har det var en lang dag. Ja. Med min lille datter. Vi skiftes derhjemme til at tage en lille. Ja. Og det kender jeg godt. At vi skal op i morgen på det samme tidspunkt. Jeg var op 10 år 5 for en gang skyld, fordi jeg tog toget til Brørup. Gud, ja, du skulle jo. Jamen, så bliver du ikke set det program der. Nej, hvor irriterende. Det er det. Jeg har optaget langt fra Borgen. Det meste af dagen indtil valget blev udskrevet, og vi måtte køre hjem fra Jylland. Nå, nu kommer udlænding og integration. Fordi i det første kvartal af i år, der har 368 personer fået asyl i Danmark. Er problemet virkelig så stort, at du er parat til at opsige konventioner og melde Danmark ud af det internationale samfund? Problemet er så stort, at vi er nødt til at stoppe for spontant asyl i Danmark. Og det er 68 på kvartal. Men nu er det jo sådan, at dem, der er kommet de seneste mange år, de ikke er rejst hjem igen. Men vi løser ikke problemet ved at melde os ud af konventionerne. Og vi skal løse de rigtige problemer. Nå. Ja, Mohammed Ismail spørger lidt ind til det her med et meget konkret spørgsmål egentlig, men det er jo nok fordi han oplever, hvor lang tid skal man egentlig bo i Danmark for at kunne få en en permanent opholdstilladelse, ikke? Eller hvor lang tid skal man bo mellem to verdener? Og det er jo den der grundlæggende anerkendelse, som det handler om. Jamen, det er klart, er man kommet kortvarigt og bliver der fred kort tid efter i ens hjemland, jamen så er det oplagt, at man søger hjem og sige, at vi har det sådan. Når man kommer til Danmark, skal søge beskyttelse, fordi man er flygtet fra krig, død og ødelæggelse, personlig forfølgelse, men så kan man jo ikke lige vende hjem, og det er jo det, der er tilfældet for alle faktisk. Så går der en årrække, og så er det, vi er nødt til at sige, når man er her, og der går en årrække, så vil vi jo gerne have læresprog, uddanner jeg, kommer jeg arbejde, som alle i øvrigt også gerne vil, jeg har ikke mødt nogen, der ikke vil det, og så skal vi give de bedste betingelser for det, så det sker så hurtigt som muligt, fordi det er ikke gået hurtigt nok, når vi kigger sådan 10, 20, 30 år tilbage. Men lige nu går det faktisk rigtig godt. Hans Lassen, forsker på området, har netop vist, hvordan vi bygger faktisk ovenpå på succeserne nu. Så skal man jo lade være med at lave et paradigmeskifte, der siger, at det ikke tæller overhovedet den indsats, man gør for at lære dansk og uddanne sig og arbejde. Det er noget af det, som jeg simpelthen ikke kan få til at give mening. Og det er der så i øvrigt heller ikke nogen arbejdsgiver, jeg har mødt, der kan heller ikke, hverken de offentlige eller de private. Så det er godt, men det skal vi selvfølgelig forhindre, så skal det også være nemmere at få et permanent ophold, hvis man gør den indsats for at netop uddanne sig og arbejde. Tak. Så spørger han, og det kan godt forstå, hvordan skal det blive til virkelighed med Socialdemokraterne? Bare at sige, indtil for meget nyligt, så mente alle de store partier, i hvert fald Venstre og Socialdemokraterne, at vi skulle arbejde for integration i Danmark. Og indtil for meget nyligt, der mente de, at integration, det handler i meget høj grad om sprog, om at tilegne sig dansk, blive god til det, om at uddanne sig og om at arbejde. Det er de mest grundlæggende principper for at være en del af det her samfund, for at bidrage. Og nu siger man, at det tæller ikke længere, fordi at man gerne vil have magten, og Dansk Folkeparti synes, at det var et paradigmeskifte, der skulle til. Bare lige til at sige, der står vi altså fast på, at det er en anden retning. Vi har brug for Danmark.
en helt anden retning, hvor man ikke lader sig diktere af, at det skal lyde hårdt og være symbolpolitisk slagkraftigt, men at det faktisk skal virke. Det skal jo virke, og det håber jeg, at Socialdemokraterne vender tilbage til, fordi det er uddannelse og arbejde, der skal tælle, og det må vi kunne forhandle med dem om. Vi har ikke nogen ultimative krav om, at det skal ske på denne her måde, eller lige præcis denne her paragraf. Men store flertal i dansk politik indtil for meget nylig, da det pludselig holdt op med at give mening det hele, og man lod sig diktere af symbolpolitikken, har ment det her. Når vi spørger arbejdsgiverne, så siger de, lad os nu komme af med det paradigmeskifte og få lov til at gøre den her indsats. Hvorfor skulle vi ellers gøre det? Vi bliver usikre af det. Hvordan skal vi overbevise vores medarbejdere og ledere om, at de skal gøre en indsats for at få en flygtning ind og integrere? Det er jo en investering at gøre det, men det kommer tilbage. Når vi er ude og høre selv fagbevægelsen, FOA har sagt meget, meget højt, og ude 1. maj, skulle vi hilse at sige, som en del af deres 1. maj-taler sige, vi går til kamp mod paradigmeskiftet. Og fagbevægelsen og FOA plejer Socialdemokraterne altså at lytte til, så det sætter vi vores lid til, at de gør igen, og vi kommer til at arbejde benhårdt for det. Jeg kan måske sige, at vi har også lidt lige smule svært ved at finde ud af, hvad det egentlig er, Venstre og Socialdemokratiet. Ja, er imod. Det der. Jeg har en stærk fornemmelse af, at de kandidater, jeg er ude med i hvert fald, de er ikke specielt begejstrede for det der, og har også det svært ved at forklare, hvorfor man pludselig skal integrere folk. Ej, jeg er glad for. Vil du ikke læse Christians spørgsmål op? Christian Schultz spørger, kan I uddybe jeres tanker om en uddannelseskonto? Det er faktisk Sofie, der har udviklet de tanker hos os. Det lyder meget lovende, men kunne være spændende at blive lidt klogere på, hvordan kan det konkret udmøntes? Det må være en til de højere. Jeg starter, vi hjælpes ad, men det er rigtigt. Uddannelseskontoen er jeg rigtig, rigtig glad for. Vi kalder det faktisk din uddannelseskonto, fordi vi ønsker at give det til alle. Skal vi lige høre Morten? Nu skal vi lige høre. Ja. Vi vender tilbage. Finde den dyreste måde at håndtere det problem på, til stor usikkerhed nede i Kalvehave og omegn. Og hvad er det så præcis, du har rullet tilbage? Pointet er, at indtil finanslovsaftalen i efteråret, så var alle andre partier end Dansk Folkeparti og dem, der er repræsenteret i Folketinget, enige om, at integration var en god ting. Det er det, vi lige er kommet fra. Og det skulle betale sig for flygtninge og integrere sig. Og det er sådan set bare der, hvor jeg siger til både Venstre og Socialdemokraterne, lad nu være med at løbe i retningen af Dansk Kurs og Stram Folkeparti, og hvad de ellers hedder derude, hver eneste gang, de får en ny idé. Fordi det handler om, det er at få pokker at løse de reelle problemer. Men ja, det er præcis, vi forlanger, at jeg vil forlange, at vi ikke skal have fattige børn i Danmark. Jeg vil forlange, at vi skal sørge for, at de flygtninge, som har integreret sig, har slået rødder og bidraget, at de er bedre stillet end dem, der ikke har. Og så vil jeg forlange, at danske statsborgere ikke skal se deres egne børn blive sendt ud af landet som følge af en integrationsvurdering, som mindst fra Køge. Det er det mindste, man som borger i sit eget land kan forvente. Nicolaj, er det noget, du kan imødekomme? Ja, altså, jeg tror, at det er allervigtigste at sige. Det var egentlig lige den debat, vi kom fra. Det var godt. Der er en politik i Danmark, som der er bred opbakning til. Det er der i Folketinget, og det er der også blandt befolkningen. Oh. Det er ikke nok, det vil sige. Ja, kunne du forholde dig konkret? Det er et ret vigtigt budskab, og derfor, hvis Socialdemokratiet bliver betroet af regeringsansvaret, så kommer vi ikke til at lempe på udlændingepolitikken. Så er det klart, at så kan der være nogle ting, man kan kigge på integrationsmæssigt, kan man gøre tingene bedre. Eksempelvis har man jo lige besluttet i Aarhus at fortsætte det med at rive nogle af boligblokkene ned i Udgældeåret. Det er rigtig klogt. Det var noget, jeg selv startede som borgmester, for det er med til at give en bedre integration. Så er der paradigmeskiftet. Er det grundlæggende en god idé, hvis man er flygtet og kommer til Danmark, at man så, når der bliver fred i ens hjemland, kan vende tilbage og være med til at bygge ens hjemland op? Ja, det er grundlæggende en god idé. Christian Thulesen Dahl, tror du på, at ikke... Det er jo egentlig ikke det, men er det grundlæggende en god idé at stoppe med at uddanne og arbejde og lære dansk? Det var det, der ikke rigtig ville blive svaret på. Det er en total forvirring, fordi de vil gerne integrere, og samtidig står det inden for paradigmeskiftet, der egentlig går ud på og sige, at man ikke skal integreres. Det er sådan lidt... Nå, du er i gang i uddannelseskontoen. Ja, ja, det vender vi lige tilbage til. Fordi det er så godt et spørgsmål, Christian. Den handler om, at hver borger i Danmark skal have en uddannelseskonto. Og det er egentlig sådan et spring, vi ønsker at tage, ligesom da vi indførte arbejdsmarkedspensionen.
at man både selv er med til at spare lidt op, ens arbejdsgiver er med til at spare op, og staten bidrager med uddannelse, sådan så i stedet for det her med at tænke i, at så går vi i skole, så tager vi en uddannelse, og så arbejder vi resten af vores liv, jamen så bliver fremtiden sådan, at vi skal tænke, at uddannelse er en del af vores liv evigt, men jo ikke sådan, at nu skal vi tilbage på skolebænken og sidde i flere år, men at vi kombinerer det hele tiden, både nogle gange samtidig med, at vi arbejder, nogle gange hver for sig, men at vi faktisk har råd, og det er det, der er uddannelseskontoens formål, til at erstatte vores løn i de perioder, hvor vi uddanner os. Fordi det er det, jeg hører fra størstedelen, det er et, hvordan skal vi, kan ikke gå tilbage enten på SU eller selv betale for det, når vi gerne vil skifte spor. Og to, jeg kan godt få noget ind imellem hos min arbejdsgiver, men det er rettet på det job, jeg allerede er i forvejen. Og hele ideen er sådan set at kunne skifte spor, også fordi jobbene, nogle forsvinder, og nogle andre kommer til. Så det skal være din individuelle, personlige ret til uddannelse hele livet, og det skal vi alle sammen være med til at spare op til på samme måde, som da vi lavede arbejdsmarkedspensionerne. Det er ideen, og jeg er selv helt overbevist om, at det kommer på et tidspunkt, det tror jeg også. Fordi det får vi simpelthen brug for. Vi har jo også fået det med ind i den aftale, vi har lavet om pension, at vi skal kigge på det, og helt grundlæggende handler det jo om at prøve slet ikke at komme dertil, hvor folk bliver nedslidte, men undgå, at man nogensinde bliver nedslidt ved, at man kan skifte spor i sit liv, hvis man har et job, der tager på ens helbred på den anden måde. Det er faktisk ret sund fornuft, og derfor tror vi også, der vil være opbakning til det, både i befolkningen og i Folketinget. Ja, og ud over det økonomiske i det, så er det simpelthen også det her med, at det, at det er ens selv, og det, man har lyst til, der skal drive det, tror vi på, kan skabe mange flere muligheder, flere idéer, nye kombinationer, skal vi have uddannelserne til også at byde ind med flere muligheder for at efteruddanne os, også for nogle af dem, som ikke har synes, at det var sjovt at gå i skole, men som er blevet smadret dygtige sidenhen, at bruge det, de har lært til noget og kunne lægge noget andet oveni. Så det glæder mig til. Ja, der er også, det er måske meget oplagt faktisk her at tage nogle af de, nu kan jeg høre, de bliver ved med at... Ja, og panopdater på, det er godt nok en trist omgang. Ja, det er jo virkelig der, hvor det er det grundlæggende valg, det står om, ikke? Altså, jeg synes egentlig, Morten fik skåret det meget godt ud, altså, hvem man trækker med i den retning, hvor det helt tydeligt er fuldstændig stop for alt meningsfuldt i forhold til integration og dele os op i os og dem, og hvad det er for en baggrund, man har, og om det er uanset hvad man tror på, eller ja, nærmest hvad det er for et land, man kommer fra. Det vil vi ikke have. Og det skal der tages klart afstand fra. Det håber jeg, at alle de partiledere vil. Det blev jo næsten gjort i den tidligere debat på DR, ikke? Det er fuldstændig afgørende. Men det er jo også afgørende, fordi så får vi overhovedet ikke investeret i det, vi gerne vil. Får vi ikke løst de rigtige problemer, får vi ikke investeret i uddannelse, så får vi ikke løst klimaudfordringerne. Så det er slet ikke det, det kommer til at handle om. Så handler det jo kun om at splitte befolkningen. Det gider vi ikke. Ja, vores tidligere spørger. Ja, er med igen. Nu har jeg boet i Danmark i 4 år, og jeg synes, jeg har lært sproget og blevet færdig med 10. klasse. Det har du tydeligvis også, i hvert fald, når du læser dine spørgsmål. Jeg har altid haft et arbejde, laver masser af hotdogs hver dag i siden af uddannelsen, men nu, når jeg lytter til politikeren, er jeg lidt syg, om jeg skal tage en uddannelse og kommer og opfylde betingelserne, eller skal jeg bare arbejde fuldtid i BICA for at opfylde permanent opholdsbetingelser. Man kan ikke tjene 280.000 kroner om året, når man kun får 112.000. Det er... Det er et godt spørgsmål. Det er også derfor, altså folk som dig, som faktisk står op hver morgen, arbejder for at tjene penge selvfølgelig, men også arbejder for, at Danmark kan hænge sammen, og Bilka kan hænge sammen, tager en uddannelse for at dygtiggøre sig, så du kan gøre endnu større gavn for det danske samfund. Det er det, vi har så svært ved at forstå. Hvorfor at man ikke ønsker at både få flere til at gøre som dig, men også ønsker, at du bliver og bidrager til det danske samfund. Ja.
Jeg vil bare sige, for egen og radikal regning, tag en uddannelse. Det er noget af det bedste, man kan gøre for sig selv. Og det er helt idiotisk, at det ikke tæller med, men det kommer vi til at knokle for, fordi den vil være en gave til dig, og du vil kunne bruge den og få både bedre jobmuligheder og bedre betingelser. Og selvfølgelig skal det også tælle med, men også selvom at det måske skulle ende med at udskyde perspektiverne lidt, så gør det, for det er afsindig vigtigt, og vi kommer til at knokle for, at det også kommer til at tælle og betyde noget for dig og for alle de andre, som tager uddannelse nu. Jeg kender så mange af dem, der er i gang og gør alt det, vi har bedt om, og som vi får brug for, og selvfølgelig skal det tælle. Vi lytter lige lidt med igen. Til at være noget andet end det er. Og jeg er ikke eufemismernes mester. Jeg er den rene, sande talesmester. Og hvis det er sådan, der er nogen, der opfører sig helt uacceptabelt, jamen så er de kriminelle samfundstabere. Og så kan det godt være, at mange af dem bekender sig til fredens religion, men det gør dem jo ikke rene eller fredsomlige i den grund. Så jeg synes, jeg bringer debatten derhen, hvor den skal være, fordi hvis man ikke taler om problemet fuldstændig ærligt, så får man ikke løst problemet. Men det gør du ikke. Nå, ham her, ja. Mohammed Salimi, spørger, og det er jo meget ind i det her. Går I egentlig ind for, at det skal være lettere for danske statsborgere at få udenlandske ægtefæller til Danmark i forhold til de nuværende regler? Og det må bare sige, og jeg synes, Morten gjorde det ret klart. Altså, når vi ser de sager med børn, der bliver udvist, selvom deres forældre bor her i Danmark, mænd, som hvis mor har giftet sig med en dansk mand, de har fået et barn sammen, men mænd, der er storesøster, har været her i Danmark i nogle år, bliver så smidt ud, fordi at hun ikke kom helt samtidig med sin mor. Ja, det er altså, det er simpelthen ikke ordentligt at gøre det her. De forsørger sig selv, de har job, og så smider vi børn ud. Det er et helt grundlæggende princip for os, at danske statsborgere, der kan forsørge sig selv, må gifte sig med dem, de forelsker sig i. Og der skal vi ikke bestemme, hvem de er, hvilket land de skal komme fra, eller hvilket job de skal besidde. Det er jo danske statsborgere, og kærligheden, den kender altså heldigvis ingen grænser. Det sker for mange studerende og folk, der tager ud i verden og arbejder. Så forelsker man sig, og så vil man gerne flytte hjem til sit eget land og bo. Det er helt almindeligt, eller man møder en udlænding her i Danmark og forelsker sig, og så skal man forlade sit eget land. Det giver ikke nogen mening for os. Jeg står her, når jeg hører de udsagn, der kommer. Der er et politisk parti i Danmark, som argumenterer for apartheid. Og jeg så er faktisk helt rystet. Og jeg så overvejede, hvad skal man gøre? Altså, hvordan skal man argumentere? Hvordan skal man debattere det her problem? Altså, jeg synes, at det, der bliver nogen, der sagt om danske borgere, vi snakker om danske borgere. Og det er fuldstændig rigtigt, som Anders Samuelsen siger. Vi snakker om, at der er et parti, der siger, at 700.000-800.000 danskere skal udvises af Danmark og afbefragt. Jamen, der er mange tal, der skal ud. Men altså, hold op. Det bliver godt nok en grim debat. Jeg har i hvert fald lyst til alle dem, som nu sidder og hører den her debat. Ikke? Alle de borgere, som nu forældre, der skal sige til deres børn, nej, I skal ikke være bange for at blive smidt ud. Men det er jo det, der foregår lige nu hen over køkkenbordene. Det er, at der kommer børn hjem og siger, mor og far, er det rigtigt, at vi skal smides ud af Danmark? Det er også det, jeg oplever. Det er så en parti, der advokerer for. Og jeg vil bare sige til alle der kigger den her udtalelse, nej, det skal I ikke. Vi har brug for jer. Jeg er glad for, at I er her. Og jeg tror, at langt de fleste, der står her, og i hvert fald, vi slimer agtigt det samme. Og det synes jeg er et meget, meget vigtigt signal. Nu kommer vi lige over for en anden debat over på Christiansborg. Og jeg var meget, meget glad for, at vores statsminister var meget tydelig på det her. Altså, vi står op for grundloven, vi står op for menneskerettighederne, vi står op for konventionerne, og det her, det er totalt marginalt.
Derfor skal Stramkru selvfølgelig have mulighed for at deltage på lige fod med alle os andre. Det er fuldstændig respekt for. Men så lad mig høre også om Palle Poulsen. Altså når man... Helt enig med Uffe. Det er afsindig vigtigt, at vi får sagt til alle jer. Der sidder derude som jer, der skriver ind her og stiller de her spørgsmål, går på arbejde, lærer dansk, går på uddannelser, at I ikke skal lægge jeres børn til at sove og tænke, hvad sker der med os? Fordi selvfølgelig er det ikke sådan, når man opholder sig i Danmark i et demokrati, hvor vi ikke skelner mellem, hvad folk tror på, men tværtimod skelner folk på deres handlinger. Kom der et spørgsmål fra Martin Andreas Husbjerg om, hvad vores plan er for at optimere og kvalitetssikre jobcentrene. Og der har du jo kæmpet en heroisk kamp som beskæftigelsesordfører for at prøve at gøre det, som der måske er allermest behov for, nemlig at få ryddet lidt op i reglerne, så der er mindre detaljstyring, færre procesregler og mere fokus på at hjælpe den enkelte borger videre på hendes eller hans egne præmisser. Og det er rigtigt, at du selv synes, det er gået med det. Jeg ved, du har kæmpet hårdt for det. Og det er også blevet bedre, men det er fordi, I har lavet. Det er det, men det er jo ikke, der er et stykke vej endnu. Ønsket er jo, at... og jeg tror, man må sige, at man skal passe på. Jeg har også selv været meget kritisk over for meget af den indsats, der er foregået. Der var en, der spurgte tidligere til førtidspension, hvor der nogle steder i landet bare ikke har været en ordentlig behandling af mennesker, der havde krav på førtidspension. Men vi skal give plads til, at de mennesker, der sidder derude og har fagligheden, ligesom vi skal på skolerne og andre i børnehaverne og andre områder, at de ikke skal bruge alt tiden på at rapportere ind til os eller ind til kommunen, fordi det bruger de alt for meget tid på. Socialrådgiverne derude begravet i det. Jeg er nødt til at sige, at der skal være nogle flere af dem, og de skal have mere tid og mindre bureaukrati til at gøre det. De nemlig er bedst til, altså det, de er uddannet til, at tage sig af de enkelte borgere. Og derfor har vi faktisk lavet sådan en stor forenklingsreform med mange partier bag, hvor vi skræller noget af al rapporteringen væk, giver noget mere frihed. Det kommer forhåbentlig til at virke snart, men det skal vi blive ved med at følge. Et spørgsmål, som skærer i hjertet. Majed Albardan siger, hej, jeg er en dreng på 13 år. Jeg har lært dansk på 2 år. Jeg kom her i 2016, og jeg fik fremragende i matematik og rigtig god i dansk. Men når jeg hører på politikerne her, så føles det som om, jeg bare skal stoppe med at lære dansk, og bare skal stoppe med at gå i skole. Majed, det skal du ikke. Og jeg lover dig, at vi er der for dig, og vi kommer til at stå bag dig lige til det sidste. Både dig og dine forældre og alle andre af dine kammerater, der gør det her, den her kæmpe indsats. Var du dygtig, og hvor er det flot, det du har gjort. Og jeg møder så mange ligesom dig. Og du skal vide, at der er også politikere herinde, som sætter kæmpe stor pris på det, du har gjort, og hvor flot det er, at du er kommet her, formodentlig som flygtning med din familie. I har været igennem så meget, og så har du formået at lære alt det her på så kort tid. Du er en kæmpe gave til vores samfund, og det skal vi nok forstå og sætte pris på. Derfor er det også vigtigt, at vi holder fast i det samfund, som vi har. Det er jo der, hvor der er plads til, at vi anerkender hinanden, fordi det handler ikke om at være udlænding eller flygtning. Det handler om mennesker, som vi er, og som du er. Og bare rolig. Der er masser som os, og jeg er sikker på, at du også møder dem ude i din skole, dine kammerater. Så hvis jeg skal være helt ærlig, lad være med at lytte til det der med, at du ikke skal gøre dig umage og lære dansk. Det har vi brug for, og det får du brug for, og det skal vi nok forstå og sætte pris på. Og jeg lover dig, vi kæmper både for dig og for alle de andre. Så har du måske lagt mærke til, at der desværre er meget stor forskel på den måde, politikere taler til hinanden på og taler om andre mennesker, og den måde, som du forhåbentlig også har mødt rigtig mange danskere, der oplever og opfatter flygtninge på, og som jeg gætter på, at du har haft gode lærere,
siden du har kunnet lære dansk så hurtigt, som du har. Jeg gætter på, at du også har mødt danskere i hverdagen, som har budt dig velkommen, og ikke opfatter det, at du er kommet som noget som helst problem, tværtimod, men som en mulighed for Danmark. Og det er du godt i gang med at bevise. Så hvis jeg skulle give et råd, desværre, så er det, at når det handler om udlændingedebatten i Danmark, så er den blevet af en karakter, som næsten er gået i selvsving. Og det, vi er mange, der er trætte af at høre på det. Det behøver man ikke at være ny dansker for at føle. Nej. Så men dit opråb, som jeg hører der måske mest af alt til alle os og alle jer andre, der er derude, når man tit hører, at det ikke er vigtigt, at han tager en uddannelse og lærer dansk, så skal vi virkelig bruge det som et opråb. Det er et råb om, at vi skal simpelthen i en anden retning, hvor vi anerkender mennesker og får en debat, hvor vi selvfølgelig ikke fortæller Majid, at han ikke skal lære dansk eller tage en uddannelse, fordi det ved vi jo, at vi har brug for. Og det burde være råbet fra alle politikere herinde, ligesom det er fra alle dem, du møder derude, er jeg sikker på. Nemlig både uddannelserne og jobbene, der er, altså alle arbejdspladserne, som siger, selvfølgelig skal du det, og også anerkender det. Så lad det råb lyde lidt højere, fordi det kræver altså, at vi kommer i en ny retning i dansk politik. Et, der ikke dikteres af, at Dansk Folkeparti hele tiden kan trække os længere ud, eller stram kurs eller nye borgerlige. Det skal vi væk fra, så vi kommer til at løse de rigtige problemer og få anerkendt sådan en som dig. Tak for, at du fik det. Ja, hvor er det selv stærkt af en 13-årig dreng, der sidder her. Tak for det. Det vil være et godt spørgsmål at stille ind til ham, ikke? Hvad skal vi gøre for Majid? I hvert fald for os, som siger, at der ikke er problemer i udsatte boligområder. Der er områder i vores land, som har store problemer med kriminalitet, stor arbejdsløshed, sprogvanskeligheder. Det der er problemet, det er, at I sætter ind med det ved at slå de mennesker oven i hovedet, drive deres boliger ned, uden at blive billige boliger andre steder i øvrigt. Og det fremmer altså ikke integration. Tror du, at TV2 har tænkt sig at køre en helt valgudsendelse uden at nævne ordet klima? Ja, det håber jeg virkelig ikke. For hvis de har tænkt sig at gøre det, så er jeg altså ikke færdig i en bjælde af, hvad der foregår derude i befolkningen, skulle jeg sige, og blandt de unge mennesker. Jeg er helt enig. Og nu har vi jo heldigvis fået mange uddannelsesspørgsmål, så vi kunne komme til at tale om det her, men heller ikke det har de nævnt. Nej. Eller børn, fattigdom. Ja. Det bragte morgen heldigvis op, men ja. Over det her nye parti, så er det sådan en domside ting. Altså, jeg er trist over, at der findes folk, der gerne vil ind i Folketinget på en platform, der hedder glem grundloven og religionsfriheden. Glem at folk er danskere og har dansk pas, bare smidt ud. Det er trist over. Jeg er også trist over, og det viser, at vi har nogle udfordringer. At grunden til, at vi står her i aften i det meget store ulige selskab, det er, at der er nogen, der ikke bare lader provokationen være en provokation. Altså, jeg har jo fulgt det her fænomen igennem i år eller mere, og glæder mig over, at danskerne trak på skylden af det, og pludselig gik der brand i gaden. Og det skal jo også med til historien, og det viser, at vi har nogle udfordringer. Mm. Jeg synes, vi er godt i gang med at løse dem. Altså, det er han da helt ret. Jeg er statsminister i Danmark og for alle danskere. Og jeg er også statsminister i nuet. Og jeg er helt med på, at vi historisk har truffet nogle beslutninger, som vi nu slås med. Altså, hvis vi går 30 år tilbage, 35 år tilbage. Men gjort er jo gjort, vi leder landet herfra. Og så skal vi finde en vej frem, hvad vi kan være sammen om. Og det er jo ikke en enkelt løsning. Det er jo ghettoplanen. Altså 7 ud af 10 af dem med en etnisk baggrund bor i ghettoområderne, de er arbejdsløse. Vi er nødt til at gøre noget ved det. Det er at få asylstrømningen ned, vi er lykkes med det. Vi har det laveste niveau i 10 år. Det er, at dem, der kommer, de skal arbejde til deres egen penge. Vi har fordoblet antallet af deres selvforsørgende efter 3 år. Jeg synes godt, vi kan være vores indsats bekendt, men vi er jo ikke i mål, og det er jo derfor, jeg er så, ligesom Christian Thulesen Dahl, dybt bekymret ved, for jeg tror, du har ret, at du kommer til at lægge udlændingepolitikken, hvis der kommer en ny statsminister, at vi får taget hul på at sætte ydelserne op igen. Sidst der var en socialdemokratisk regering, der lagde man fra land med at fjerne starthjælpen og gav flygtningefamilien 10.000 kroner. Jeg er bare nødt til at sige, denne her regering, den har brugt penge på en ø ved Lindholm og på at sende politiet ned til grænsen. Det er interessant, hvad socialdemokraterne siger til det. Ja. Og der skal ikke være 10.000 flere til en familie med den baggrund. Det er ikke det, vi har som vores program. Vi har som vores program at fortsætte en
boligpolitik, som der er bred opbakning til. Så der skal ikke gøres noget for de fattige familier, hvis bare de har en anden baggrund? Det gør en forskel, når man laver de forandringer, der sker, blandt andet i Gellerup. At man åbner et område op, og ja, det er parallelle samfund, vi bryder ned, samtidig med, at vi skaber muligheder for de børn og unge. Ja, og det er vi jo alle sammen enige om. Gellerup har vi været enige om. Det har vi jo vores lokalfolk også stemt for, fordi selvfølgelig skal man kunne ændre et boligområde, så det bliver åbnet op. Vi har gjort dengang, og det er også vejen frem. Og så skal der selvfølgelig ske alle mulige andre ting. Men hele forudsætningen, tror jeg, for at det her kan lykkes, det er, at vi ikke arbejder sammen på tværs af partier. Derfor vil Socialdemokratiet også stå for et bredt samarbejde ind over midten om udlændingepolitikken, sådan at de løsninger, der bare går ud på at skabe splittelse og had og smide med bøger, ikke er dem, der står tilbage, men at vi reelt løser problemerne sammen. Tak. Ja. Og til at sætte hele min pensionist skal lige høre om det. På Ibiza, ind på, at I helt sikkert får lov til at diskutere det her i de kommende 4 ugers valgkamp. Vi skal videre til det næste emne. Så det kommer du ikke til. På det ikke lige med. Men tak, Martin Andreas Rusbjerg skriver, det er godt, at vi laver sådan en platform her, hvor vi svarer på spørgsmål. Tusind yes. Tak. Det har vi tænkt os at blive ved med, så hæng på alle de gange, I har lyst i løbet af valgkampen. For hvor er det vigtigt, det kan vi nogle gange med al respekt høre, når der bliver går slåskamp i den der, at så kan vi måske svare lidt mere. Ja, altså, okay. Det siger jo lidt om faktisk det her med politik på en anden måde. Ikke rank hånden i vejret, hvis du er meget ambitiøs, eller måske kunne man sige, hvis du gerne vil være statsminister. For os, der er det vigtigste faktisk, at vi kommer ud og hører lidt om, hvad I er optaget af. Som vi også talte om tidligere, så tror jeg, det største problem, det er ikke, hvem der kan række hånden i vejret om at være ambitiøs. Det er helt klart at have nogle ambitioner, men også at ville handle på dem. Og det er måske der, hvor vi prøver at holde fast. Men altså, det allerstørste problem, det er den mistillid, der er til politik. Godt forstå det, fordi det bliver altså lidt en råbekamp. Og det bliver også hurtigt sådan stillet op som slåskampen mellem, hvem skal være statsminister? Skal det være dig, Lars Løkke? Skal det være dig, Mette Frederiksen? Men det er jo ikke det, der er det interessante. Det interessante er jo, hvad er det, vi vil med samfundet? Hvad er det for en retning, vi vil drive det i? Hvordan vil vi løse problemerne? Og derfor prøver vi, ikke? Vi prøver. Vi øver os også her, må nok sige, men vi prøver at... og både føre valgkamp og sådan set har gjort det meget længe ved at prøve at høre, hvad det er, I er optaget af. Nu prøver vi så med det her format, men vi kommer også meget mere ud og tale med folk om, hvad det er, I er optaget af. For jeg oplever altså, apropos det, du sagde før, med hvor bliver det, folk er optaget af, hvor de vigtige temaer. Men nu kom klima på, så det kan være, vi lige skal lytte efter her. Nå, det lyder som om, at vi skal ikke gøre så meget, men der bliver spurgt her faktisk til klimaet. Har I tænkt jer at investere i Danmarks dårlige og mest langsomme kollektive trafik? Der er nogen, der er træt af DSB. Det skaber vækst, og det er miljøvenligt. Der skal gøres noget, ikke om 20 år. Det er Israel Elbaghi, som er optaget af den kollektive trafik, og hvor er det rigtigt? Det må man sige. Altså, vi er jo bare erkendt, at Danmark er et uland på det område. Jeg ved ikke, hvornår det her det er gået galt. Altså, hvornår Danmark begyndte at underinvestere i sine jernbaner. Men et godt bud det er, at dengang, hvor man startede på en elektrificering af det danske jernbanenet, men stoppede halvvejs i slut 80'erne, og i stedet for begyndte at købe IC4 dieseltog, der klikkede filmen. Ja. Vi brugte pengene forkert, vi vedligeholdt jernbanen for dårligt. Og jeg synes, det er smerteligt, at der, hvor jeg nu
kommer meget, nemlig i Nordsjælland, kystbanen, som er den mest befærdede bane af alle i Danmark, kører så redeligt, som den gør. Det skal gøres bedre, det er der ingen tvivl om. Og derfor vil du også se, at de trafikparker, som vi har prøvet at forhandle, de har den kollektive transport som udgangspunkt og cykler, og de prøver at sige, jamen prøv det her, kære venner, vi kan godt bygge endnu flere motorveje, men det, der typisk sker, er jo så, at de er lige så hurtigt fyldt op, som vi bygger på store. Og hvis der virkelig skal gøres noget ved pendlingen til og fra de store byer, så er der altså en moderne, hurtig og betalelig kollektiv transport, der er løsningen. Ja. Det er det. På el, ikke? Ja, på el selvfølgelig, og det er det. Transport i hele taget er jo et af de store områder, vi skal løse på klima. Vi er kommet langt med vedvarende energi. Vi er klar til at tage det næste skridt, og det var det, de burde diskutere deroppe. De konkrete løsninger. Hvordan får vi elektrificeret bilparken? Hvordan får vi gjort bæredygtigt flybrændstof, shippingbrændstof tilgængeligt? Hvordan udnytter vi vores førerposition? Vi har gjort det før. Danmark har reduceret prisen på havvind med 60% på 3 år. Alene det forlig, vi lavede i 2012, som jeg fik lov til at forhandle som energiminister. Det er jo historisk skrivning, der giver eko i hele verden. Jeg synes lige fra ambitionsniveauet lidt op. Så ligesom vi har gjort på energi, ønsker vi at gøre på landbrug og på transporten. Og så må man bare sige, at regeringen har jo lavet en infrastrukturplan sammen med Dansk Folkeparti til rigtig, rigtig mange milliarder. Og nogle af de ting, der er der i, er fine. Der er også investeringer i noget kollektiv trafik. Det er godt, men der er også meget vej, som ikke rigtig bliver forbundet. Og så er der for eksempel en bro, og det er vi sådan set med på, en Kattegat-bro. Vi kan også nu godt lide broer i Radikale Venstre, men giver jo ikke nogen mening at lave en bro, uden at der også er kollektiv transportforbindelse, altså tog, henover. Det er selvfølgelig langt ude i fremtiden, at sådan noget står færdig, men stadigvæk. Vi skal have mere og hurtigere kollektiv transport. Så det er det gode, eller i hvert fald vores svar her. Ja, står det husk det gode humør, siger jeg. Jamen, det gør der. Vi vil være med at nørde, men vi producerer ikke så meget energi på det. Nej. Så det er forkert. Det tror jeg. For det er selvfølgelig den olie, vi bruger i bilerne. Sammen med det, hvad vores virksomheder kan, hvordan en virksomhed som Grundfos producerer energieffektive pumper, som skaffer rent drikkevand til verden, som er en rigtig god salgshistorie, så skal vi selvfølgelig også gøre det her, for det handler om vores børn, børnebørn og oldebørn. Men at tro, at klimadebatten kan reduceres til, at bare vi gør noget her i Danmark, så er det fuldstændig ligegyldigt. Hvad gør man på EU-niveau? Hvad gør de ikke i Kina, USA, Rusland? Der er sådan lidt en afledning, ikke? Jo. Fordi vi mener jo alle sammen, at der skal gøres noget på europæisk plan, men vi bliver også nødt til selv at trække. Og vi har jo faktisk bevist, hvor meget det kan bære det, og hvor meget vi også har grundet på det. Du ved godt, der bliver opsat en vindmølle af de store, nye, en gang i timen. Hver time det på global niveau. Ja. Jeg er klar over, hvor mange af dem, der udskibes fra Esbjerg Havn. Hver fjerde. Ja. 25% af alle vindmøller i verden eventyr, vi har. Det er næsten perverst, vil jeg sige, når du ser, hvor stort de er. Men det er jo helt fantastisk. Ja, det er fantastisk. At vi har gjort det så meget. Vi er faktisk med til at drive verden på det område. Det skal vi selvfølgelig fortsætte med, men vi skal altså langt videre. Jeg har faktisk ikke fået ordet særlig meget. Ja, mange spørger os, om det er dyrt at gøre det her. Ja. Og det koster jo en investering. Men hvis vi kigger på elpriserne på europæisk niveau i dag, så ligger Danmarks elpriser inklusive støtten til vedvarende energi, men selvfølgelig uden moms og almindelige velfærdsafgifter osv. Men hvis vi kigger på markedsprisen på el, ligger vi helt i bund, inklusive støtten. Det er simpelthen revolutioneret hele måden at producere el og varme på. Det kan vi godt være stolte af. Ja, det er blevet billigere nu at få strøm fra. Jeg skal lige sige, at det ikke altid er noget, man har været så enige om, som det er. Vi har kæmpet som løver for at komme derhen. Men det er jo dejligt, at alle partier nu gerne tager ejerskab og gerne vil videre. Men kunsten bliver nu at komme over i transport og landbrug. Det er de næste sektorer, hvor vi skal lave den her form for grøn revolution. Ja, og det kræver faktisk, altså der har Pia Olsen Dyhr jo ret. Det kræver, at vi handler, og det er ikke så at sige, at vi ikke også skal handle på europæisk niveau, men det skal vi altså også i Danmark. Og det er de unge,
der har været de voksne her. Ikke? Det er dem, der har krævet handling. Det synes jeg er så imponerende. Det er så opmuntrende, som I tager fat derude, alle jer unge. Ja, lige præcis. Hold op, jeg har arbejdet med det her hele livet. Jeg gik ind i politik på grund af det her. Jeg forlod politik på grund af det her. Jeg lavede det grønne tænketank Concito. Men jeg har aldrig oplevet så stort engagement som på de gymnasiedebatter, jeg er ude til. Hold da op, og de folk, der mødes i grønne studenterbevægelse, bedstefælder fra Climate Action, og hvad det hedder alle sammen, der står hernede hver torsdag foran Christiansborg. Det er bare så skønt. Vores unge ven her, før han spørger så nu igen, hvis I taler om klima, så tror jeg ikke, Danmark kan gøre noget overhovedet, hvis ikke de store lande, som for eksempel Kina og USA er med. Men det har vi jo faktisk bevist, at vi kan trække. Kina er jo også ret optaget af, hvordan man forestiller. Vi har faktisk eksporteret hele den danske, kan man sige, klimamodel og energimodel til Kina, og det er jo ikke sådan, at man bare lige kan copy-paste i sådan en lille land til sådan en stor. Men de bruger nu den samme måde at modellere energiscenarier på, og fordi vi har gjort havvind og landvind til den billigste energiform overhovedet, billigere end kul, billigere end gas, billigere end A-kraft, så vil det jo selvfølgelig påvirke de globale marked også. Så det ved at påvirke gennem teknologiudvikling, det er altså noget, der batter. Faktisk har Kina ændret deres femårsplaner 2 gange med input for os, og nu er vedvarende energi det, vi investerer allermest i Kina. Ja, men så er de næste jo landbruget, og regeringen siger, at det kan vi ikke gøre noget ved, fordi det må vi ligesom, det må ske nogle andre steder, ikke? Men hvad kan vi gøre? Ja, men på landbruget, der skal vi jo have lavet en vision, ligesom vi har haft for energiområdet. Vi skal blive enige her, inden vi aldrig prøvede at sige, vi har faktisk en plan, og vi skal udvikle den plan sammen med erhvervet. Ja. Det er så vigtigt med de her klimaspørgsmål, at den forandring, og det skal ske, faktisk sker jo ikke herinde, den sker jo ude hos jer. Så det, vi politikere kan gøre, det er, at vi kan sætte rammerne, så det bliver lettere at skabe de forandringer for forbrugere, for borgerne, for erhvervslivet. Det er det, vi gjorde. Vi bad hele energisektoren i Danmark om at omstille sig. Vi forhandlede med dem, så de kunne være i det. Vi forhandlede med Dansk Industri, så de også kunne være i det. Og så kunne vi lave en fælles vision for energi. Det er vi aldrig gået på landbrug, og derfor så er en såkaldt blå regering, så slipper man reguleringen og lader kvælstof og pesticider flyde. Og når der så kommer en såkaldt rød-grøn regering, så strammer vi igen. Og den der zigzag-kurs, det er ikke noget af hver, der kan være tænkt med. Vi skal have en vision for dansk landbrug, sammen med dansk landbrug. De er jo godt på vej selv nu. Ja, vi kan lige høre, fordi det er lige det, han står og taler. Jeg vil gerne sige helt konkret, hvad jeg synes, der skal til. For det første, så synes jeg, at vi skal lægge en CO2-afgift på de flybrændstoffer, der bruges, når flyene lander fra Danmark, sådan at vi kan komme i gang med at fremme den teknologiske udvikling og belønne de selskaber, som det flyver, ligesom vi har gjort på energi. Og gerne på el, også når teknologi er imod til det. Jeg vil også gerne sige, at det går ikke at blive ved med at ignorere, at landbruget står for 20% af vores selskaber. Nå, præcis det. Hvis man kærer sig om det rene drikkevand og om biodiversitet og om klima, så er det bedste, man kan gøre at udtage sårbare landbrugsjord. Da vi foreslog at udtage en tredjedel af landbrugsjorden fra dyrkning, så stod I hundene op. Klimaministeren sagde, I vil skyde dyrene og nedlægge dansk landbrug. Men nu, stille og roligt, så er også I og Landbrug og Fødevare indset, at det er den rigtige vej at gå. Og der kan vi gøre det helt konkret, hvis vi ville, som en grøn handling, i stedet for at den sorte snart. Og så kunne vi faktisk også med det, og det er måske rigtig vigtigt en dag som i dag, sige, at så kan vi også lave meget mere vild natur. Fordi der kom en ret skrækkelig rapport i går, vi har jo vidst det længe. Jeg husker, at jeg som forskningsminister sad med de her gode folk, der skrev forskningsrapporter om bierne, altså biodiversiteten, hvor vi mister arter, og jo, det gør en forskel, at vi har arter nok. Det er faktisk vores egen overlevelse, det her handler om. Humlebien, der er så fuldstændig, jeg var så fascineret af den forskning, der er på området, men det er jo også bekymrende. Fuldstændig afgørende for, at vi har det, vi bare tager for givet, at der er gurker i vores, vi kan, i vores haver, så, og vi kan købe dem i supermarkedet, ikke? Agurker, tomater, kirsebær, ærter, alt det. Det er altså fuldstændig afgørende, at vi har en humlebi, og det er en truet art. Det er så banalt som det. Det var en frygtelig rapport, og så trist. Det der er jo så særligt ved klima- og biodiversitet, kan man sige, temaet er, at vi har cirka 10 år til alle de her ting.
Og hvis ikke vi gør det, og det næste 4 år, vi går til valg om nu, hvis ikke vi gør det nu, så er det irreversibelt, og så bliver det utroligt svært for fremtidige generationer at gøre noget ved det. Derfor er det jo et afsindigt vigtigt tema for vores generation af politikere og for jeres generation af vælgere. Ja. Og nu står statsminister meget og siger, at det skal ikke være en grøn konkurrence, men vi skal stå sammen. Og det vil vi også gerne, men man er nødt til ikke at pege ud af kun på, at det er de andre i Europa og verden, der skal gøre noget. For hver gang man gør det, så er der altså nogle fingre, der peger mod en selv. Man er nødt til at trække forrest, og ja, det ved du jo alt om. Det er hårdt slid at få de andre med, men ungdommen har bedt om handling, og det er ikke kun i Danmark, det er over det hele, og det har de ret i, fordi både på biodiversitet og klima i øvrigt hænger det sammen, så skal der handles nu. Uden at skatteyderne skal betale. Hvorfor kan vi ikke gå for eksempel at starte med landbruget, som jo gør lidt fraværende i regeringen? Det er lidt svært, og hvor er det egentlig, han vil passe ind? Men, Jeg ser meget gerne, at vi går til landbruget og prøver at lave en byttehandel med dem, fordi de er meget presset på deres finansiering. Bankerne tjener 10 milliarder om året, som de hiver ud af landbruget, rentemarginaler og bidragssatser. Men Claus Riskjær, jeg vil sige jo, at når det gælder klimaet, så er krisen så enorm, så du ikke sætter ind et sted. Du er nødt til at sætte ind alle steder. Ja, og det er det, der går galt, fordi det hele er det, vi må finde ud af, og arbejde gradvist frem med nogle meget kontante, konkrete mål. Hvis vi kan gå ind og omlægge finansieringen af landbruget mod, at de giver os holdbarhed, hvis jeg har nogle trak til dem, og siger, ved I hvad, vi ved, at I har problemer med finansiering. I betaler for høje lande, der bare kan betale de høje bidragssatser, og helt elevere. Altså, vi hjælper jer med det, som skatteyder, vi laver statsrevision, det er pengepolitik, det er, det koster ikke noget statsfinansiering, men I skal underskrive en kontrakt. Det er jo noget, jeg forstander på, at vi skal. Ja. Det gør det sådan lidt, ikke? Ja, svært at... Det vigtige ved det her er jo, at vi har urygende travl, og derfor kan vi ikke bare fikse det med noget forskning, og tænke, at vi også skal udvikles ud af det, eller sådan et lille hjørne af det. Vi skal sætte ind med nogle store strukturelle forandringer, og vi har alle sammen et ansvar. Danmark er en af de lande i verden... Vel, vi kunne samarbejde med Claus Riskær og Nye Borgerlige, bliver der spurgt. Altså, jeg har faktisk svært at finde ud af, hvad det egentlig er, Claus Riskær vil. Men umiddelbart er det jo, hvad det er. Jeg har faktisk læst hans program. Ja. Og hans program er ikke altså, så fjert fra vores. Men det er klart, at det er lidt svært at finde ud af, hvor meget bund der så er i det, og hvor meget bund der er i selve partiet. Men altså, mange af de tanker, som der er nedfældet her, er ikke væsentligt fjernet. Det er helt anderledes med Nye Borgerlige. Ja. Det er jo en anden verden, end vi radikale kommer fra. Lige præcis. Og man må nok sige, at helt grundlæggende med Nye Borgerlige, uanset om det er pakket ind lidt anderledes, så er det jo også et opgør med konventionerne og ud af EU. Og, altså, nej, det er slet ikke vores politik. Og jeg kan slet ikke se, hvordan det skulle hænge sammen. Nej. Jeg kunne være i debat med Claus Riskjær en gang, og der var jeg lige signeret af, at han, det signerer mig altid, at han kørte meget på, at politikerne er uduelige, og nu skal der helt andre bøje på sig. Men det er jo også nødt til, hvis han skal blive valgt som en parti. Men det der med hele tiden at tale politikere ned, uanset hvor de kommer fra, uanset hvordan de har opført sig, uanset hvor meget de arbejder, det er egentlig imod. Også selvom jeg selv kan blive træt af at være politiker en gang imellem, og i den politiske debat, den selvsving, der er. Men det der med bare at tage sin kollega ned, det bryder mig ikke så meget. Nej. Maj-Brit Jensen, hun spørger, og det er et godt spørgsmål, fordi det kommer jo til, uanset om vi kan lide det eller ej, så er vi simpelthen nødt til at tage stilling til indholdet her. Tror I, der er stemmer i, spørger Maj-Brit, i Rasmus Paludans taktik med at skyde skylden på muslimerne, uanset hvad han bliver spurgt om, for det er jo rigtigt, uanset om det handler om klima eller pension, så er det bare muslimernes skyld. Det kunne godt se sådan ud, må man desværre sige. Og derfor er man også nødt til at gøre helt klart, at det der med, at det er muslimernes skyld, det har vi faktisk hørt før. Nu er det bare i en ekstrem udlægning af Rasmus Paludan, der ønsker at udvise mennesker fra Danmark alene på grund af deres baggrund. Det er jo fuldstændig uhørt, men det der med, at noget er muslimernes skyld, eller på et tidspunkt var der alting også østeuropæernes skyld, det har vi, eller EU's skyld,
det må man sige, det trick er brugt før. Og nogle gange, når man stiller verden op, som om at den kun er i to farver, så virker det desværre. Men der er det jo bare så helt enormt vigtigt at få sagt, at det får man altså ikke løst nogen problemer af. Det er der ikke nogen mennesker, der bliver tryggere af. Det bliver der skabt utryghed og splid ved, og derfor er vi bare nødt til at komme i en anden retning, fordi der er problemer med integration nogle steder. Der er problemer med social kontrol og undertrykkelse. Løser vi dem ved at råbe af alle alene på grund af deres baggrund, at de er i vej? Det gør vi jo ikke. Så vil ingen mennesker opføre sig, hvis et menneske et sted begår noget kriminelt, så råber vi jo ikke af alle, der har den slags tøj på, at I skal ud af Danmark, eller vi vil ikke have jer her. Altså det går jo ikke. Det er jo helt fundamentalt i vores måde at gå til mennesker på. Det skaber kun større splid. Vi bliver mere usikre på hinanden. Men jeg er bange for, at det har en eller anden effekt, og derfor er vi selvfølgelig også nødt til, og det var også det, vi talte om tidligere, at prøve at søge nogle andre kanaler til faktisk at få dialog med mennesker om, hvad der egentlig optager jer. Hvad er det egentlige problem? Fordi når jeg er ude og ringe på døre, eller kommer hjem til folk, der er nogen, der inviterer mig ind og får lov at holde nogle møder her, eller møder folk på gaden til en egentlig samtale, så er det jo rigtige problemer, folk er optaget af. Hvordan får mine børn bedre muligheder i skolen? Hvordan sikrer I, at jeg ikke skal efterlade mit barn hos en enkelt pædagog, og så sidder der 19 børn omkring det? Det kan jeg da godt forstå, at mennesker bliver utrygge af. Og så er det nemme svar jo at sige, at det er også bare muslimernes skyld. Men helt ærligt, det ved vi godt alle sammen, at det løser ingenting. Så jeg håber ikke, det virker. Men jeg er også nødt til at sige, at vi er nødt til at stå op imod det. Vi er nødt til at være meget tydelige på, at det løser ingen problemer. Det splitter os som befolkning, og der sidder masser, som Majid, den 13-årige dreng, der skrev her tidligere, siger, hvorfor skal jeg ikke lære dansk eller gå i skole? Og det går ikke. Det bliver vi ikke et mere trygt og mere sammenhængende samfund af. Det er ikke. Nu bliver jeg godt nok råbt lidt igen. Ja, det er ikke nemt. Jeg sad også lidt med, fordi jeg kunne kommentere på det. Ja. Så fortæl mig præcis, hvad er det, Socialdemokraterne vil? Ja, det er blandt andet, at vi skal plante meget mere skov. Vi skal have flere havvindmølleparker. Vi skal have 500.000 grønne biler, for bare at tage tre eksempler. Og du kan jo godt stå og være vristen over det, jeg siger. Men Lars, mit budskab er i virkeligheden, at der er brug for, at Danmark gør mere, end vi gør i dag. Det er godt. Tak for det. Vi vil også gerne have flere elbiler. Det er fuldstændig afgørende, fordi vi skal jo også have omlagt transporten der. Jeg kan godt mærke, at man nærmer sig slutningen af debatten, fordi nu råber stabilt lovlig meget mod den på den anden. Det er ikke sikkert, at høre på. Men vi bliver nødt til at kigge på indholdet, fordi det er jo rigtigt, at statsministeren siger, at vi skal have elbilerne ude på vejene, men man vil ikke sætte en slutdato og så sige, i 2025, det er det, vi foreslår, der skal der ikke sælges nye benzin- og dieselbiler i Danmark. Så siger man til bilproducenterne, I har sådan nogle år til omstilling, men hvis I vil sælge biler i Danmark efter det, og I vil tjene penge på det, så skal det være elbiler. Så sikrer vi på den måde. Der er et udmærket spørgsmål her, som også handler om om den grønne omstilling. Jeg kan godt forstå, at folk er optaget om det. Nana Ellestrup spørger omkring landbrug og fordelen ved at skære ned på den, altså skov og større biodiversitet. Tror jeg, at nedskæring af svinekød og oksekød vil gøre en stor forskel? Det kræver mere flere vegetarer og mindre uvidenhed om det og om klimabekæmpelse. Der er jo mange marker i Danmark, der kun er til fordel for grise. Det er sådan set rigtigt nok. Ja, det er 80% af alt det, der bliver dyrket i Danmark, det går til foder og animalsk produktion. Og jeg tror, at bestemt det er værd at overveje, om ikke en omlægning til fødevarer, som er vegetabiliske, også vil være en bedre økonomi for mange af de her. Man skal selvfølgelig huske på, at hvis man skal ned på dyreproduktionen i Danmark,
så er det jo ikke det samme, som at danskerne begynder at holde op med at spise kød. Eller andre i verden gør det. Så man kan sige, det der er vigtigt for os, det er sådan set, at det samlede udledning af drivhusgasser bliver reduceret markant for dansk landbrug. Og at danskerne samtidig hver især får mere klimavenlig adfærd. Og de to ting er ikke sådan en til en føles ad af sig selv, med begge dele er utroligt. Jeg tror faktisk, at altså, der er en meget, meget større bevidsthed, også hos unge nu, ikke? Vi skærer ned. Så i stedet ikke så meget til forbud her, men helt klart en omlægning af vores adfærd helt generelt. Men kan det i øvrigt også gøre rigtig meget for at gøre animalsk produktion mere klimavenligt og også gerne mere dyrevelfærdsvenligt. Og det er noget af det, man burde forske meget mere i stedet for at forske i, hvor mange flere grise vi kan putte sammen på meget lidt areal. Jeg tror, at når vi kommer 20 eller 30 år ud i tiden, så vi kigger tilbage og siger, hvad i alverden havde det dog gang i Danmark på det tidspunkt. Men om det kommer til samlet set at føre til en større og mindre produktion i Danmark, det er mere tvivlsom overfor. Lad mig give et eksempel. Altså i England, der er vi jo ved at lave helt nye former for kødproduktion, hvor man tager proteiner fra planter direkte ind i en maskine, og så kommer det kød ud i den anden ende, altså rigtig kød. Og det var meget, man tænker, fy for søren, at det er nu lækkert at spise en burger eller en bøf, der er derfra. Men der må jeg sige, det tror jeg, man skal tage til, fordi der er ikke uddelt en drivhusgasse, der er ikke noget dyrevelfærd, der bliver pladet, der er ikke noget som sådan. Så er der noget helbredsmæssigt, fordi jeg tror, der er grænser for, hvor meget kød det er sundt at spise. Der var mange gode grunde til at gå den vej, som jeg tror, du vil have, nemlig at spise mindre kød. Bare simpelthen bare skændet. Det er basalt set sundt og så videre. Det har vi gjort, altså, og det var ikke så svært, som jeg troede, og mine børn har egentlig været drivere i det. Ja. Men omvendt, så tror jeg, som siger, at alle danskere, at de skal blive veganere i morgen, så er der også mange, der står af, og det, jeg tror, det er bedre, det at sige, få skåret ned på kødforbruget, udenvendigvis at fjerne det fuldstændigt, og så skal vi have en plan for, at dansk landbrug, at det landbrug i verden, der er stand til at lave produktion af både vegetabiliske fødevarer og animalske fødevarer, som er i praksis CO2-udslag. Ja. Nå, vi kigger lige med, at de står stadig og... så betyder det, at man kommer til at tælle, hvor meget vi reducerer vores CO2, og det er da et klart valg. Flere udledningsstramninger eller mindre CO2, og det er jo danske udledning. Hvorfor diskuterer udledning, når det handler om klima? Ja, det er meget mystisk. For statsministeren, og det var fantastisk at opleve, så nu vil jeg lige tage lidt øje. Jamen, jeg synes bare, det er så fantastisk, fordi nu er jo valgkamp, ikke? Og som jeg sagde, grøn, grøn og grønnes, der går virkelig gang i den, og hvem kan byde over og sådan noget. Altså, vi sad sidste sommer i Folketinget. Det er jo noget af det fantastiske, også når man snakker med politikere og andre gode folk fra udlandet, der kigger ind i Danmark, og siger, hvordan kan I egentlig gøre det der med, at I så sætter jer sammen i Folketinget, og alle Folketingets partier bliver enige om den mest ambitiøse energipolitik, vi nødvendigvis. Og dem blev vi enige om sidste sommer. Altså dem, der lytter til den her debat, serien derude, de stakkels danskere, de må tro, at den er rygende gal, ikke? Vi skændes bragt om det her, og sidste sommer, der lavede vi så den mest ambitiøse energiaftale nogensinde i fællesskab. Alle sammen. Og som i følgeklarene stadigvæk langt fra nu. Men det er tankevækkende, at vi kan sidde på den måde, og nu skal vi lave håndsoprækning om, hvem der er den mest ambitiøse. Altså vi har lavet den mest ambitiøse energipolitik, jeg nævner det lige igen, nogensinde, som indeholder, som jo også Lars Løkke Rasmussen var inde på, en udbygning af havvind til det her samfund, som siger spar 2 i forhold til tidligere, som screener for så store områder, at det er et spørgsmål om, at hvis vi ikke lige tænker os om, så overproducerer vi simpelthen i forhold til, hvad vi kan nå at få brug på en fornuftig måde. Ikke? Altså det er jo den diskussion, vi skal have. Hvordan bruger vi så i virkeligheden den vedvarende energi, vi laver? Og det er jo meget mere indholdsrig diskussion end det her kapløb, som finder sted i aften. Isabel Gant. Men kapløbet er nødvendigt, Christian, for det kan godt være det mest ambitiøse klimaaftale, og det vil jeg gerne købe. Det skal jeg ikke være den, der taler dig imod. Jeg siger bare, hvis FN siger, at vi skal gå 10 skridt, vi tidligere har gået 2, og nu har I den mest ambitiøse ved at gå 3, så mangler vi stadig 7. Altså, så det at være mere ambitiøst end et dårligt udgangspunkt. Nej, det har hun ret i. Vi skal have en altså. Vi skal sætte klimaet op for os. Og det er jo fordi, det ikke kun handler
om energi nu, fordi han ikke vil. Vi har lavet en mest ambitiøs energiaftale, det er godt, men det handler om meget mere. Så vi skal nå længere, og det er fedt. Og det er det, det ligesom ikke helt kommer af. Lad os så blive enige om, at vi også alle sammen, plus lad os sige 3 eller 4 kristendemokratiske mandater, kan enes om en energiaftale, der er endnu mere ambitiøs, så FN ikke går ud og skælder os ud for ikke at være ambitiøse nok. Ja, en landbrug og en transportaftale. Ja. Ja, landbruget skulle kristendemokraterne også tænke mere på. Ja, det er det, ikke? Vi har et spørgsmål her fra Firat. Skal jeg lige sætte hånd på dig? Ja, jeg må gerne. Jeg frygter meget Danmarks fremtid med hensyn til udlændingepolitikken. Jeg er født og opvokset i Danmark, har taget en uddannelse, men kan stadig ikke få dansk pas, og jeg tør ikke investere noget i Danmark, der er frygtet at blive udvist en dag uden grund. Hvad skal der til for at danne en ny regering og en ny integrationspolitik? Ja. Det er et godt spørgsmål, Firat, og noget af det allervigtigste for os, at det bliver en integrationspolitik, der giver mening. Og det er jo en, der helt grundlæggende løser problemerne, altså faktisk går til dem, der hvor de er, fordi der er problemer i udsatte boligområder. Der er problemer med, at vi opdeler os i skolerne. Vi vil gerne have en bedre fordeling i skoler og på ungdomsuddannelser. Der er problemer med social kontrol. Men så er der dem, som dig, der er født og opvokset her, tager en uddannelse, lærer sproget, kommer i arbejde. Der siger vi altså helt grundlæggende, at hvis man er gået igennem folkeskolen, født og opvokset i Danmark, så kan man også sproget, hvis man består folkeskolens afgangsprøve, bliver 18 år, ikke har begået kriminalitet, skal man have et statsborgerskab, fordi så er man en del af Danmark. Så har, ligesom dig, der er jo ikke noget andet hjemland, du er født og opvokset her. Så du skal selvfølgelig være en del af det her samfund. Så det vil være vores politik, og så skal man anerkendes for det. Fordi det er også måden at bidrage på, så du har stemmeret og kunne deltage. Og det er jo fuldstændig afgørende for os at være en del af demokratiet, men godt, at du er i fuld gang og bidrager her. Det, der skal til, det er, at vi bliver nok, der får trukket Danmark i en anden retning. At vi er nok, der kan stå fast på, at selvfølgelig skal integrationen til. Det, der taler for, er jo indtil for meget nylig, der var det sådan set flertallets politik, at selvfølgelig skulle det tælle at uddanne sig og arbejde. Og derfor kommer vi til at holde dem fast på det. Og nu er vi ved at slutte debatten. Ja. Og det var faktisk noget af det, du spurgte til regeringsdannelse, så lad os lige se, hvad de siger. Støtte en regering, der vil basere sig på Stram Kurs' eventuelle mandater. Og så Rikke, du har også sagt, at du vil ikke sidde i en regering, der sidder på Stram Kurs' mandater. Derfor vil jeg rigtig tænke at spørge jer alle sammen, hånden op, hvem af jer vil ikke sidde i en regering, der kun har flertal, fordi Stram Kurs har peget på jer? Peget på jer hos dronningen. Hvem af jer vil ikke sidde i en regering, der kun har flertal, fordi Stram Kurs har peget på jer hos dronningen? Ja, men andre aspekt er det, at vi ser det her til en børnehavelejde. Hvorfor? Fordi der er ikke nogen, der behøver at pege på mig, for jeg skal fortsætte som statsminister efter valget. Jeg er statsminister, jeg er ikke gået af. Jeg kommer kun til at gå af på valgnatten, hvis der er flertal på valgnatten, der erklærer mistillid til mig. Og du synes ikke, at vælgerne fortjener at få, eller har krav på at få et svar på, inden du har tænkt dig at sidde afhængig af en samkurs? Vi er nødt til at starte et andet sted. Der er et valg. Hvorfor? Lars Løkke, lige her, der er man faktisk nødt til at sige, hvad man mener. Det er ikke sådan, man vælger statsminister i Danmark. Undskyld, jeg går i rette med dig. Men jeg er statsminister i Danmark. Og jeg holder kun op som statsminister på valgaften, hvis der er et flertal, der rejser sig op på valgaften og siger, at vi vil ikke have, at du skal være der mere. Så man har sådan set ikke brug for at give mig nogen positiv opbakning. Der skal bare ikke være flertal. Imod mig. Jeg forstår det sådan, at du vil ikke svare på det spørgsmål. Ja. Nej, så kan du ikke oversætte det. Fordi jeg vil meget gerne svare på, at jeg kommer aldrig nogensinde til at danne en regering, som hviler på, at der skal gives politiske indrømmelser til det, Stram Kurs har stået og sagt det. Det kommer aldrig til at ske. Nej, men vil du sidde i en regering, som sidder der på basis af, at Stram Kurs har peget på dig hos dronningen og givet dig flertal? Hvem skal ned til dronningen? Det Lykke prøver at tage sig ud om, det han siger, hvis Stram Kurs vælger ikke at stille et mistillidsvotum til ham,
så vil han godt blive siddende på deres stemmer. Ja. Fordi de vil ikke stemme imod. Det er det, han siger. Men han har ikke fantasi til at forestille sig, at han vil forhandle, at de skal pege på ham. Det er godt. Så han kan leve med at blive siddende på deres stemmer, hvis de ikke vil det her. Ja. Men han kan ikke leve med at forhandle noget nyt. Ja, det er sgu lidt tynd omgang. Jeg synes, det er en meget tynd omgang. Jeg må sige, at jeg synes, at vi er der nu. Et parti, der vil udvise mennesker, i 100.000 vis, og i hvert fald i tusindvis af mennesker, alene fordi de har en anden baggrund eller tror på noget andet. Det er jo helt, helt galt. Det bliver man nødt til at lægge klar afstand til. Det gør vi. Okay, og det står klippet fast på. Det står jeg fuldstændig fast på. Nej, Peter Larsen Dyr. Det er Karakken Mette Frederiksen. Uværende. Hvor meget tror du på fod af det? Jamen, vi står fast på vores politik og forfægter Alternativets grønne dagsorden. Tak skal du have. Isabella, den borgerlige regering. Og hvilken statsminister? Som det ser ud lige nu, bliver det Lars. Claus Riskær? Det er bare på Lars Løkke Rasmussen. Så er det David? Lars Løkke. Pernille Skipper? Hvis sådan som meningsmålingerne er nu, så kommer vi til at pakke med Frederiksen som forhandlingsleder. Og Lars Løkke, jeg tror næsten, der springer over. Så ikke hende selv længe. Ja, men du mener, at ikke nogen behøver at pege på dig overhovedet, så du er slet ikke afhængig af det system. Morten Østergaard, hvem peger du på dagen efter valget? Du skal ned til dronningen. Jamen, vi peger på Mette Frederiksen til at lede forhandlingerne om, hvorvidt at vi ikke bare kan få en ny regering med en ny statsminister i Danmark, men også en ny retning. Og jeg synes, debatten i dag har vist, at der er nogle klare forskel, og det er det, vi skal afprøve, om vi så også skal opsætte sig i politik, sådan at vi kan fokusere mere på det sidste. Jeg skal bare have navn. Jeg skal ikke have nogen, der er langt valgtage. Tusind tak skal du have. Mm, det er vigtigt. Kære alle sammen, I står nu over for 29. Ja. Nu er valgkampen ved at være slut. Der var lige en, der nåede at spørge. Kan lige på faldrebet tage den med ind her. Hvordan får vi flere sygeplejersker, for der mangler rigtig mange derude? Det er jo et rigtigt problem, der kræver en rigtig løsning. Invester mere i uddannelse. Invester i velfærd. Det kommer det til at kræve, men det kræver altså faktisk også, at vi ikke lukker fuldstændig Danmark af, for at vi kan tiltrække de mennesker, der skal til. Både til de private arbejdspladser og til de offentlige. Og nu bliver der sunget fødselsdagssang herinde, det er åbenbart, inden for Kristendemokraterne, der er fødselsdag. Men det er vigtigt, at der kommer sygeplejersker nok, så skal vi også sige tak til dem, der kommer her udefra, dem, der uddanner sig nu, og de skal selvfølgelig også have nogle ordentlige vilkår, så det bliver attraktivt at være der. Tak for nu, og tak for debatten.